Hvad så YouTube? Pro Gamer for LS1. Vi skal spille noget Happy Wheels for første gang. Jeg har min ven med, der hedder Kasper. Dags. Og jeg optager også lige ved siden af, så det kan godt være, at det lyder lidt underligt. Skal vi spille mod hinanden og se, hvem der først klarer banen? Gider ikke. Hvorfor dig? Okay, jeg tror det er sådan don't move. Fucking kedeligt, når man skal optage med sjov nok, det er ikke. Skal vi under bevæge mig? Nej. Det stiger sgu ikke. Det var en lam, mand. Bare set, mand. Det er godt nok ikke særlig godt lavet, men fuck det. Se, så random, okay. Øj, det er fedt. Det her skal der sgu musik på. Start. Ej, der skal ikke musik på. Fuck. Det er svært. Sådan der, mand. Jeg skal ikke mod. Kan du ikke optage? Kan du ikke optage? Kan du ikke optage? Nej. Kan du ikke optage? Okay. Jeg tror også, jeg tog en don't move. Nå. Det er lidt fedt, det der. Exit. Skal bare være lidt til med. Det er John og det er Timmy, ikke? Det er John og Timmy. Fuck! Der var jeg lige John. Der er mere end en, nej. Ja, det er John og Timmy. Hold fejl. Og endnu en fejl. Der er ikke noget særligt sjovt, synes jeg. Og jeg har et problem herovre i højre side der. Eller venstre, undskyld. Kan det sgu da ikke vide? Det skal jeg. Det skal min onkel derovre. John. Nej, John. Ikke John. Ikke John. Så du er John. Er det ikke John, var det? Jo, det var John. Var det Røgger? Nej, det var ikke John. Skal tante Grønhilde også dø? Grønhilde? Hilde ikke. Grønhilde. Frik. Ej, men lad os få det frem. Så kom bedstefar med på den anden, mand. Ja, hende ham der. Kom der. Mand. Fucking slapsværs, mand. Det er kraft med. Nej. Tilbage med den. Ja, nigger bitch. Nej. Nå, så er vi tilbage. Jeg kommer til at klikke på knappen, sådan så jeg ikke optager længere, så er vi tilbage igen. Den continuer optager. Så er vi. Fuck, man! Dance. Hvad, man skal bare så glide, man. You win. Yes, jeg vandt. Slap, man. En lækker helvede. Skal du ikke optage stadigvæk? Nej, overhovedet. Det er simpelthen bare noget shit, det der. Det er fordi han bruger banderkamera, og jeg bruger fraps. Mash. Fuck, han har en pistol! Fuck dig. I kan bare skrive, hvad I vil se og spille. Om der skal komme flere MB2-videoer. Counter-Strike-videoer. Altså, i går der brugte vi sindssygt lang tid på at lave en Counter-Strike-video. Jeg håber, at der er nogen, når vi lige har fået sat noget musik på, at der er nogen, der gider at sub, eller i hvert fald få nogle videoer, eller lægge den ud i klassen, eller hvor pokker jeg er henne. Det må være dejligt. Jeg kan ikke få bolden. Fed. Jeg fik den! Oh my. Læg. Kraften god, ikke? Ej, hvor dårlig. Ja, forresten har jeg aldrig været god til fodbold. Yes! Benji! Fuck! Kraften 8. Det er ikke kildet. Måske. Ej, det var en dejlig fornemmelse, at han havde det i maven. Hvad sagde du? Han havde en dejlig fornemmelse i maven. Jeg tror du sagde, mand! Den sad godt! Jeg vil vinde. Hvad fanden er det, man skal vinde over det den der? Ej, hvor sker det der? Fordi jeg ramte der. Er det sundt? Hey!
Jeg fik en økse i hovedet. Kunne jeg tænke på det der kugler? Og du har fået hans ansigt, du kan kaste med over hvad? Nej! Ja! Nå, bitch. Er det godt, du? Oh my god. Ja! Hey, jeg fik Timmys hoved! Let's go, baby. Okay, den gider så ikke længere, mand. Nu er jo ikke så det sjovt alligevel. Det var den ikke. Jeg kan godt lide dem der 1% chance for at du kan klare dem kan jeg godt lide. Fuck. Hvad? Fordi de er sjove. Jeg vandt, se! Det er sgu ikke. Okay, undskyld, jeg gik lige noget faggot ved mit fraps der. Stoppede og tændte, skæft. Jetball, det synes jeg er sjovt. Så jeg tager kryb fat i raketterne og så slip dem. Det er sjovt. Ja, det er sjovt. Min mobil vil prøve. Det fryser nu. Og det er sgu min mor, du skylder. Flot, ikke? Hej YouTube. Vi spiller lidt Happy Wheels i dag. Jeg skal lige få det til at virke. Fucker, lol. Vi spiller demoen af Happy Wheels, fordi jeg lagger. Fuck. Lol, jeg har ikke glemt den. Lol, jeg kunne ikke dø. Se. Lol. Se det. Fuck, hvor fail. Nå, jeg tror ikke, jeg skal spille Happy Wheels. Hej YouTube. Undskyld, vi ikke fik optaget mere. Det var desværre, fordi at nu fucker det igen. Nu kan jeg godt lige optage her. Jeg vil bare sige slut for i dag. Ses.